da dommeren fløjter kampen af, og I skal over, I skal ud i straffespark, hvad tænker du så? Jeg var lidt sådan lidt både over. Jeg vidste godt, at jeg selv var sådan rimelig god på straffespark, men jeg kender jo deres målmand, han er en god venner, og han er skidegod. Så jeg var lidt nervøs for, at han klarede det godt, men... Men hvordan klarede du det så? Jeg synes, jeg klarede det fint faktisk. Og hvor mange pillede du? Tre, tror jeg det var. Tre, og så skød de to på siden af. Så det må sige, at være meget godt gået. Det synes jeg er meget godt kendt faktisk. Så hvordan havde du det så, der allersidste spark var sendt afsted? Jamen, det var for fedt. Jeg er helt vildt opnået, at det er sådan gamle skoler og lokaler gør det. Det hele kulminerede, det var fedt i hvert fald. Og så da alle tilskuerne kom ind og omfavnede hinanden, det var rigtig fedt. En rigtig, rigtig vigtig sejr. 100%.